Godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas. Velkommen til min kanal. Ja, vi snurrer lige lidt rundt for at undgå barnen, fordi at, den larmer alt muligt. Men wuffen, den er derovre. Nej. Bare fordi jeg børster tænder, så tror hun enten vi skal i seng, eller også så skal vi i bur. Der er de to valgmuligheder. Det er det, der er. Det er træls og vildt brug. Så nu står hun foran lukkeopstøren, hvor jeg satte hende sidst. Nå, nu begynder hun at bevæge sig. Det var da på tide. Hun har stået der lige siden jeg efterlod hende der. Jeg satte hende bare ned på gulvet, så hun på der. Et barn skal til Hobro, og et barn skal sætte sin stol ind. Barnen vidste godt, da den gik forbi. Men farede forbi, for jeg har sagt det 276 millioner gange til den også. Og så skal vi lige ind og se, om barnet har trukket sine gardiner fra. Det for det har barnet sikkert. Der er jeg ikke kommet til nu. Det er en dygtig barn. Det er jeg egentlig regnet med. Jeg har faktisk regnet med, at jeg skulle brokke mig. Jamen, så er vi sådan set klar til at køre. Så tror jeg bare, at vi ses ned i Hobro. Drenge er inde i skabet med hende. Så må være lesbisk i smu. Ja. Jamen, det er en fantastisk drøm, du lever i, når du lever lesbisk liv i smug. Det var det, du sagde, Stumpe. Altså, en gang man skulle lære at tie stille. Fordi dine ord falder lige op og ned af noget. Ja, lige præcis. Det er så pinligt, man ikke ved, hvad man selv siger en gang. Nå, vi ses i Hobro. Så er vi i Hobro. Og vi skal se barnen af igen. Igen. Og vi kører lige helt op foran. Swish. Sådan der. Hvis så er der plads til folk inde bagved en, i stedet for bare at parkere midt det hele, ligesom dem om bagved de har gjort. Nej! Min kilometerstand er kommet op på 800 km. Det var dejligt. I går der stod den på 720. Der er en eller anden, der ikke har kørt særlig pænt, tror jeg. Det skulle vel aldrig være mig. Kom så her, Lotte, barn. Få en tæsk. Okay. Vi ses. Og for ordentligt. Mm. Har en dårlig dag? Ja. Okay, cool. Tak. Hvad med mig? Skal jeg gå have en? For hvad? Han for hvad? Han bare. Tak skal du have, det var godt. Jeg var lige ved at tro, du overhovedet ikke igen hørte efter, hvad jeg sagde til dig. God tur, står vi. Hjem til Busseluse. Jeg tror faktisk lige, at det nummer, vi sluttede af på i går, det tager jeg lige igen. Det havde jeg nok lige brug for, tror jeg. Det tror jeg godt lige, jeg kunne. Det tror jeg godt lige, jeg kunne håndtere. Yes. Ja, I kan godt høre det, ikke også? Ja, yes, lige præcis, den tager vi lige. Det tror jeg, det bliver jeg glad med. Vi ses i Hobro. Nej, vi ses ude i bussen. Så er vi ude i bussen. Så er vi landet i bussen. Altså, selvom 2,5 mega er en særlig meget varme, så er det meget varme nok til, eller meget lidt nok varme til, at man fryser hovedet, når man ikke har hår på. Den der chaufføren hilser bare, ikke? Er det Gert? Gert, er det dig, dit fuckhoved? Har du kraft, det vil godt lære at hilse din nar, mand. Jeg siger bare, stik dig, Gert, så beklager jeg selvfølgelig mange gange. Så glem lige, hvad jeg lige har sagt. Ej, men det fløj bare ud af munden på mig. Jeg vil slet ikke gå ved. Ej, man kan fandme godt lige hilse. Det kan man kræfte, men du kører forbi mig hver eneste morgen, mand, din nar. Jeg ved ikke, hvem du er. Hvis det er dig, Gert, så tager du lige sammen, og så fører du ordentligt. Stik dig, Gert, så tager du lige sammen, og så fører du ordentligt. Ja. Jeg fik hørt det godt. Jeg fik hørt to gode numre over fra over fra Hobro Banegård. Den ene, det er den, der hedder Hot. Den hørte vi i går. Og jeg spillede lige lidt for jer på mobilen der. Og så den næste, det er Hotel California Played Alive. Den bongo trumme, når den går ind, den er jeg bare, der går nu. Den går bare glad. Og så på et ordentligt anlæg, hvor du virkelig kan mærke den der dum. Så hjælper det altså ikke noget tøser med de der små, fine satellithøjtalere. Eller små højtalere. Ja, der skal altså være en, der kan sige Så du kan mærke det. In the gulv. In the floor. In the gulvfloor. Jeg siger det bare. Jeg ved godt, piger vil gerne de fleste. Jeg siger de, okay, ja, det er også rigtigt, Brian. Der skal du lige på spor, du siger det, okay. Jamen det gør vi så. Pas lige på, hvad vi siger. De fleste pigers, rostrej kvinders, rostrej hundkønsvæsen, bang, vil gerne have små højtalere. Fordi de gerne vil have et pænt og stilrent og hjem, hvor børnene kan lege og smide alle deres legetøj. Udover det hele. Ja. Så mændene, de må kraftedeme ikke have nogle ordentlige højtalere, der bare sparker mås, når konen og børnene ikke er hjemme, og man bare har lyst til at flippe ud og spille lidt luftgitar og noget, og bare svinge med hårlokkeren, og hvad det er, man nu ellers føler for, ikke også? Det kan også være, at hårlokkeren sidder et andet sted end lige på hovedet. The manly chest her, flettet med perler. Oh yeah. Det kunne da egentlig være et syn for sig. Altså, et syn for guder, men et syn for sig, ikke? Uff.
fucked up, Brian. Ja, det gør det. Ja, det er over. Men der skal bare være plads til et hus, hvor hele familien skal være, og man skal føle det en rede, og alle skal føle sig velkommen. Der kan man altså bare ikke tage mandens højtaler fra ham, medmindre han er til små højtaler. Så lad ham være til små højtaler. Der er nogen, der godt kan nøjes med satellithøjtaler, og så en ordentlig MF subwoofer. Men det skal også være en MF subwoofer, så du virkelig kan mærke den bas der i gulvet. Ja, for ellers så giver det ingen mening. Der giver det ingen mening, og det skal gerne give mening, for det er fedt. Det holder jeg på. Det er min holdning med hold på, at jeg så alene om den. Det er bare et lille hold. Ja, det er i hvert fald ikke et fodboldhold, i hvert fald, det er helt sikkert. Og fodbold går ikke op i, nej. Så. Men det er bare det fleste, jeg kan relatere til, tænker jeg. Er håndboldhold? Jeg går relateret til håndbold. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg har aldrig forstået de regler i håndbold. Der var en blinkerfætter. Åh, det er så dejligt. Jeg bliver stille, fordi jeg skal koncentrere mig om at blinke. Jeg kan ikke multitaske. Hvis jeg sidder her og snakker med jer, jo, men det ved jeg ikke, det kan jeg måske godt. Jeg tror heller ikke rigtigt, jeg satte det på prøve egentlig. Men skal man sætte det på prøve for, at det... Nej. Nu sidder jeg skal jo bare køre lige ud princippet. Jeg skal ikke dreje, jeg skal ikke blinke, jeg bør ikke blinke. Men Mercedes kan blinke én gang, den kan blinke to gange, og den kan også blinke tre gange. Men en og to er faktisk sværere end at blinke tre, fordi tre det er jo bare at rykke ned i stangen, så blinker den tre gange. Her der skal du holde den nede i et bestemt antal tid for at bare blinke én gang. Ja, det er faktisk lidt vildt. Det er faktisk lidt vildt svært, synes jeg. Og især når du sidder og koncentrerer dig om alt muligt andet med hastighed og gearskift og hvad der nu ellers er ude på sådan en landevej, ikke? Og i sådan et køretøj. Så er det faktisk ikke bare lige til. Min egen privatvogn kan kun blinke to gange, men jeg kan ikke få den til at blinke en gang. Og jeg kan love dig for, at jeg har prøvet, og jeg har øvet, og jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og jeg har øvet noget mere. Og den vil bare ikke. Og det er bare stor fed nej. Så Renault, de siger nej tak. Ellers så er det fordi, det er Renaults lille biludgave. Så er det ikke installeret. Lidt ligesom der heller ikke er installeret de der ledlys, eller hvad det nu hedder, xenonlys, eller hvad det nu hedder, ikke også? Jeg har ikke styr på det. Jeg har ikke forstand på det. Jeg ved bare, at det lys vil jeg gerne have på min egen bil, fordi det er fedt. Lige meget om det duer til noget. Bare det er fedt. Det er det, jeg vil have. Det vil jeg have på min. Men jeg så har fundet ud af, at der er rigtig mange, der nu har set en, der lige har sprunget en xenon lygtepære. Jeg har så lavet dem fortælle, at de er sindssyge dyre. Hvordan kom vi dertil? Nu sidder jeg bare lige og grubler, fordi jeg startede sådan set med at fortælle jer om hvor koldt det var. Og så var vi inde og vende gear, og nu er vi over ved en højtaler, og nu er vi simpelthen over. Og vi er også lige inde omkring hjemmet og udsmykning i hjemmet. Og nu sidder vi så og snakker billygtepære. Åh, men der er noget helt galt her. Det er jo helt åndssvagt. Vi var lige lidt omkring. Jeg er stadigvæk meget tiltrækket af det der lys. Jeg kan godt se jer lige der. Jeg kørte ned efter min første skolebarn. Og så gør vi det. Kørte ned efter skolebarn, ja. Jeg tror, vi ses, når der er tankes. Eller lige før tanken. Baby, come on. Jeg beklager meget, men jeg synes personligt. Det var derfor, jeg faktisk startede videoen op. Nej, det var ikke derfor, jeg startede videoen op, men det er det også derfor. Jeg vil gerne have lov til at sige mange, mange tak til lillefar. Han fik mig edders problem til at grine, mens jeg sad og redigerede i går. Mens jeg sad og faktisk uploadede videoen. Ej, hvor var jeg var helt... Jeg var ikke smadret, men jeg var flad. Jeg synes, det var hyggeligt morsomt, og det var mega fedt. Det morede jeg mig meget over. Det han har skrevet i kommentarfeltet til... I går var det... Det var videoen i går. Og nu siger det så i videoen i dag. Så det må være så i forgårs. Han skrev i hvert fald bare to lange, og jeg skulle æde med at pølse. Slut af bare på pølse. Fedt! Jeg kunne selvfølgelig tage og læse dem op, men det har jeg ikke lyst til, fordi I skal selv gå ind og gruble efter det, hvis I har lyst til at finde ud af det. Og hvis det ikke er noget, der interesserer jer, så er det også lige meget mere bare lov til at sige tak til lille far for at løfte mit... Det er lige slut dagen af på en god måde, man griner. Det er altid godt at få brugt sin mavemuller. Og til lille mor, mange, mange tak for dit et fantastisk råd om varmepude. Yes. Godt. Jeg kan ud efter min første skolebarn. Var der mere, jeg skulle takke for? Der var en ting mere. Der var en ting mere, jeg gerne ville have sagt. Næsten, blæksten kom, blæksten. Så tak til jer for lige at smide noget info og lige få mig til at grine. Kanon! Vi ses, når jeg har afleveret skolebørnene, ja. Og så tænker jeg lidt, at vi skal over tanken, for det er jo trods alt onsdag. Der er ikke særlig mange ting på onsdag. Men med en ADH der kan der ske hvad som helst i løbet af en dag. Kom her, jeg stikker hovedet i græsplænen, og så tænker jeg magter ikke mere! Lidt ligesom strus. Når de først bliver bange, så stikker de hovedet i sanden eller jorden. Hvor nu befinder sig henne. Faktisk lidt træls, hvis man så står på et beton. Hvis du står på et betondæk, og så bliver bange, og så er en strus, og hvis du stikker hovedet i jorden, så knalder bare hovedet lige ned.
Men er det så hårdt nok til, at den kan flække sin egen hovedbund, tror jeg? Jeg ved ikke. Er det fjerde gang, jeg siger nu? Jeg er klar på ret start til sådan en børn, så det gør jeg lige. Vi ses. Blip, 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 blip. Så har jeg afleveret skolebørnene og er på vej. Hvad er det? Der sker noget her. Der sker noget her. Der sker noget der. Der sker noget der. Yes. Der var en bussemand, der skulle samle en person om, som gik over vejen. Og den havde ikke reflekser på. Den havde ingenting. Men bussemanden vidste, at den der person den var der. Eller også sådan stod og lys ned mod ham. Det var sådan noget skovtursopsamling der, det fungerer. Men jeg vil ikke sige, det var en naturlig adfærd, det der. Jeg har jo det et skolebørn. Og jeg sad lidt og tænkte på, vi kom vidt omkring i sidste samtale her, eller sidste klip. Sidste gang jeg optog et stykke video, der kom vi vidt omkring. Jeg sidder lidt og tænker på, om jeg bare skal lukke videoen her og så sige, vi samler lige op på noget af det forsømte. Jeg ved det ikke, fordi en gang imellem så sidder jeg og tænker lidt på, at det der, det kunne jeg egentlig godt tænke mig at fortælle jer noget mere om. Mens der var noget andet, jeg tænkte, det kunne jeg også godt fortælle jer noget mere om. Og der hvor min hjerne den ligesom forsøgte at splitte i to banehalvdel, hvor den bare lige skulle ned på det ene spor og lige fortælle jer lidt, bare lidt om, hvad der foregik der, ikke også? Og kort tid efter, så skulle vi have været tilbage på det rigtige spor, sådan som man ligesom fik noget historie fortælle. Fortællingagtigt et eller andet, ikke? Får lige noget fortælling, og så går vi parallelt med igen, og så kører vi ud af sporet, som vi kom fra. Det kan min hjerne bare ikke. Jeg tror faktisk, der var en oplevelse igen i morges med det, hvor jeg sidder og tænker, ja, det skal du lige huske at fortælle dem. Og det blev mega godt. Og så kørte min hjerne bare videre. Så glemte jeg alt om, hvad det var, jeg skulle fortælle jer. Og det er lidt svært at bare hoppe tilbage. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal klare den der, fordi jeg tror, det er sket mere end 5 gange. Så det er godt at underdrive en gang imellem os. Jeg overdriver meget, så det er også godt at underdrive bare en gang imellem. Hyperfyrsten vil gerne imødekomme sig selv, eller imødekomme... Hvad hedder det? Det hedder ikke imødekomme, det hedder... Han vil gerne forhindre, at samme situation som i onsdags opstår igen. Så han rigtig meget her til morgen. Dig, din datter, skal ikke til møde, vel? Nej. Det er først næste onsdag. Godt. Jeg skal bare lige være sikker. Og så derudover så Yberfyrsten, jeg sagde nemlig også til ham, jeg havde overvejet at skrive, og det har jeg faktisk, jeg har sagt det på en blog, at jeg gerne vil skrive til ham, sådan, så han ikke skal stå i den situation igen. Det synes jeg ikke var okay, og det var også synd for ham et eller andet sted. Så skal han jo klare ærteren, det er jo fuldstændig hul i hovedet, eller galimatias, når han nu ovenikøbet har for få chauffører, så er det jo rigtig hul i hovedet, ikke? Så når man kan hindre sådan noget, så vil man gerne hjælpe med at hindre det. Ja, jeg tror det hindrer det hedder. Okay, godt. Det bruger vi. Vi bruger hindre. Der er ikke så meget at sige, at jeg... Der er nogle ting, jeg skal lade være med at sige. Jamen, det er jeg spændt på. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad og det bliver så godt. Det bliver frisk anderledes. Det bliver altså sådan noget, for eksempel. Ikke? Det siger jeg mig. Altså. Nu har jeg også begyndt at sige, jamen, der er ikke så meget at sige. Åh, så er kævler løs. Så er det åbenbart mig, der siger alligevel. Men lige det givende tidspunkt, hvor jeg sidder og tænker, hvad skal jeg fortælle jer? Fordi jeg har også været inde omkring i mit hoved, mens jeg sidder her og kører. Der ønsker jeg faktisk lidt, at måske jeg havde en papirsblok til at ligge her ved siden af mig, hvor jeg lige kunne skrive stikord ned, så snart jeg holdt stille. Men jeg får det bare ikke gjort. Imens jeg redigerede, så sad jeg og tænkte, det kunne edderspruderende være smart, hvis jeg lige lavede en optagelse. Men så er der børn i bussen. Bare lige en optagelse, men jeg får heller ikke set de optagelser. Jeg har også nogle videoklip på telefonen, som jeg går og tænker, ej, det kunne være så grineren at tage det op som punkt. Men jeg får det aldrig gjort. Og videoen er måske... Du kan ikke lave en hel video over en video. Altså det er en TikTok eller sådan et eller andet, jeg har siddet der og kigget på, og jeg synes selv, at jeg finder utrolig mange humoristiske eller fede eller et eller andet inde på TikTok, som jeg tænker, dem kan jeg bruge til noget. Og så sidder derhjemme og tænker i forhold til, nu prøver jeg at se, om jeg kan komme tilbage på sporet. Så sidder jeg derhjemme, og så tænker jeg, det kunne være fedt, hvis jeg lige lavede sådan en video der, men det må du ikke, for du har børn i bussen, eller du har kunder i bussen, så du kan ikke lave en video. Jeg får ikke set videoer, jeg får ikke set den slags. Og det, jeg forsøgte at fortælle mig, det var, at på min mobiltelefon, der laver jeg også nogle optagelser en gang imellem, hvor jeg tænker, ej, det kunne være fedt at tage den op. For det er ikke gjort. Tanken er der, men jeg får det ikke gjort. Jeg får aldrig gået tilbage, jeg får aldrig kigget på det igen. Jeg får aldrig nogen... Altså, det er så sjældent, jeg går ind i mine billeder for at sidde og glo mine billeder, eller så sjældent, jeg går ind i mine videoer for at sidde og glo i min video i telefonen, som jeg har skærmoptaget. Så sidder jeg der og tænker, yeah. Jeg har en masse lort til at lægge på min telefon, som jeg egentlig ikke rigtig nogensinde får brugt eller brug for eller til noget. Og det jeg ville her, det var, at jeg ville fortælle jer noget omkring, at jeg ville se, om jeg ikke kunne noget med at holde mig selv på spor. Og det er så åbenbart ikke gået særlig godt. Det er lige sket der, ikke? Jeg faldt totalt af sporet. Det var bam, 6 retninger. 5 gange forsøgte jeg at sige tidligere, at jeg var falden. At det var sådan for underdrive, for jeg overdriver meget, Jesper. Så havde vi en situation, hvor jeg sidder og tænker, så simpelthen tage en video. Det har jeg også tænkt på. Jeg har også tænkt på at tage på en livestream. Så simpelthen tage en video og så bryde ned, når jeg kan se,
at der var noget. Og det jeg egentlig vi havde fortalt jer her, det var sådan og sådan og sådan, hvis jeg kan huske tilbage på den episode, den situation jeg sad i på det givet tidspunkt. Altså det kunne egentlig være sjovt en gang imellem at gå alle mine videoklip igennem og så tage udelukkende de situationer. Men det vil blive en monster lang video, fordi jeg føler personligt, at I er nødt til at have hele optakten med, for at vi kan tage den givet situation og gøre til en ting. Det er der ingen, der magter. Nej. Der var et eller andet, jeg vil sige til jer. I er bare, vi er tilbage. Jeg ved det ikke. Nå, vi kan også snakke om kamera. Jeg forstår ikke, og det gør jeg vildt, ikke? Nogle gange, når den når 5 minutter, så laver den et nyt klip, og så bryder den simpelthen det klip ned til 2. Altså et klip, den laver på 6 minutter, kan den finde på at dele op i 2. Sådan så når den rammer 4.59 eller 5.00, så klipper den til et nyt klip. Så har jeg et klip, der hedder noget andet. Eller andre gange, kan den finde på at sige 9 minutter. Det kører den bare ud i en køre. Og så sidder jeg og tænker, hvad fanden foregår der? Hvorfor gør du ikke det med alle klip, du laver? Underlig kamera. Jamen, det er sgu da mærkeligt, ikke? Kan vi ikke godt for fanden blive enige om det? Det giver da ingen mening, at den laver nogle gange, og andre gange gør den ikke. Jeg tror nok, jeg engang har lavet et klip på 11, så det burde have været delt op i 3 klip, ikke? Jeg forstår det. Nå, jeg er på vej over for en tank, yeah, jubi. Det er hvad der sker lige i øjeblikket, du. Jeg snakker om Yberfyrsten og hans, men det har jeg da fået færdiggjort, ikke det? Øj, det kan faktisk irritere mig lidt. Og især nu, når jeg bemærker det, hvor meget jeg ikke får snakket færdigt. Fordi at en anden tanke overtager den og fører den i en helt anden retning. Jeg har kun én ting at sige her, det er oh my god. Okay, hvor er jeg henne? Jeg er ude at køre. Jeg har været over tank. Efterlod jeg sådan midt i det der, oh my god. Men jeg kunne slet ikke få samlet en sætning, eller få forklaret jer noget, eller sagt noget fornuftigt, eller alt endte jo bare i kaos. Jeg har været hjemme og redigere. Jeg har været over tank, og jeg er nu på vej ud på min 12-tur for at hente mine skolebørn. Og der er en enkelt en i dag. Og så på den her tur her, der sidder jeg så og lytter til noget Eminem. Og det er et eller andet med, at hvis nogen har forandret sig, så skulle det være dig. If somebody has changed, if anything has changed, but it is you. Og så sidder jeg her og siger, but it is you. Og så lige stille, så sidder mit hoved bare og ruller med den her tanke her. Det går lige fra at være butless til at være bless you. Og det eneste jeg har hørt, det er but it is you. Kom an på hvor hurtigt du så siger det. Så siger but it is you, but it is you, but it is you, but bless you, but bless you, but it is you, but less it's you, but less it's you, bless you. Altså til sidst så sagde jeg bare kunne høre det her bless you, men jeg kunne høre det der but less it is you. Og så er der også den her but, kom an på hvor du ligger trykket hen, ikke? Så siger but less, butless, it is you. Så sådan ligesom et spørgsmål, butless, it is you. Hvem er det der numseløst? Det er dig. Jeg ved det godt, det giver ingen mening, men det gør det inde i mit hoved. Jeg sad og grinede og skraldgrinede og smågrinede og hyggede mig med det og sådan noget. Og når man så skal forklare det, så giver det bare overhovedet ingen mening. Ja, men jeg ved det godt. Men sådan en hjerne der, den ser bare tuller der ud af og tænker, det er bare mega, hvad er det ferie derude? Og så er det bare ikke noget alligevel. Nej. Det der stykke musik, som jeg har forsøgt at optage med Hotel California, det blev ikke som jeg ville have haft. Altså, når du står inde i stuen, så kan du mærke den her bongotrumme i krop og sjæl og gulv og alt muligt. Jeg tror ligesom om, at GoPro forstærker og forsvager. Altså, de har sådan lidt ligesom om, du rammer et limit, så skruer de bare ned for det. Og det har jeg registreret med nogle ting og sager, og der iblandt var så den her bongotrumme her, som jeg så gerne ville have haft, de skulle have serveret, mærket, følt. Så jeg ved altså ikke, om den giver den samme effekt, fordi det næste, jeg så lytter til den i, det er jo så et headset. Men den klikker ikke, klipper ikke. Så det vil sige, så den går ikke hen og siger skrrr, eller skrrr. Så kommer ikke forvrængt lyde ud af den. Og det kan jeg så takke GoPro for. Fordi det ville jeg have gjort. Jeg kører den på 70, og inde i stuen, altså den kan køre på 74, det er max. Jeg synes, det er en fed bongotrumme, og første gang jeg mærkede den, det var i en kammerats stedfars lejlighed, hvor han havde nogle Yamo højtalere, der var sådan oval runde,
Og så var der sådan luftrum nedenunder, hvor de så stod på en træplade med spikes på gulvet. Altså, og så var der sådan en lille tut op på toppen af højttaleren. Jeg aner ikke, hvad de hedder, men jeg ved, de hedder Yamo. Hvad model og mærke, bla bla bla, eller modelmærke, det er, ved jeg ikke. Men jeg ved bare, at da jeg hørte det nummer for første gang, der tænkte jeg, oh my god. Ikke bare nok med, at det lyder fedt, du får den bongotrumme oplevelse. Gabum. Men også det, at da jeg hørte det på den måde, var jeg bare nødt til at have fat i det nummer. Det nummer, det skulle bare eje. Så jeg gik hen og anskaffede det nummer efterfølgende, uden at vide, hvad det hed. Jeg vidste ikke, det var Eagles Hotel California Played Alive. Det vidste jeg ikke. Så en dag, så faldt jeg over det. Og så fik jeg skrevet navn ned, og jeg fik ditten og datten og alt muligt. Og så bare det guitar, jeg spillede der i starten her. Men jeg siger, når du sidder og sætter dig ned i sofaen og kører den op på, ikke på max, men sådan lige der omkring, hvor dine ører har det stadigvæk behageligt, uden at de er under pres. Og du så sætter dig ned og lukker øjnene og bare oplever musikken. Oh my god! Så er du efterladt lige på en OMG igen der. Det er en fantastisk oplevelse. Og musik i det hele taget, altså, jeg har også et techno-nummer, hvor min kammerat, han sagde, prøv lige at proppe dem her i ørerne her, så satte jeg sådan to, og så kunne jeg godt. Så sagde han, prøv at lytte til de der baggrundslyde, der er i det her nummer her, det var sådan et techno-nummer. To Astral Protection. Eller Infected Mushrooms. Det ved jeg ikke. Det er lige meget. Pointen er bare, at de her lyde her, de flakker fra den ene højtaler til den anden højtaler. Og et eller andet sted, så føler du bare, at det foregår igennem dit hoved. Så prøvede jeg det en dag på mit anlæg. Endnu federe! For der mærker du nærmest lyden og vibrationerne i gulvet og sådan noget der. Ej, man. Musik kan bare noget. Det kan det bare. Det er bare fedt. Jeg kan godt lide musik. Det behøver sikkert være live musik, men bare musik. Jeg vil meget gerne samle op på noget fra i morges, jeg kan bare ikke huske hvad. Og det er også lige meget. Men jeg føler lidt, at det var en rodet blanding af den der med den pærevilling. Men I har fået den. I har fået, altså det jeg har klippet og redigeret, der har jeg tænkt, jeg prøver simpelthen at se, om jeg kan lade være med at redde noget. Og så får I bare Briens tankemylder. Værsgo. Og så håber jeg selv, I kan følge med, fordi jeg sidder også samtidig og tænker en tanke, hvor jeg, når jeg kigger på skærmen og sidder og klipper og redigerer, så kigger jeg på den her Brian her, der sidder og bare tænker løs. Og nogle steder kan jeg godt se, at det er en tanke, som jeg mangler at fortælle jer. Og når jeg mangler at fortælle jer den tanke, så kan det godt være, at det ikke helt giver mening. Og det er samtidig det, jeg har forsøgt at redde, og det er også samtidig derfor, I får noget tekst, for ligesom at give det en helhed, ikke? Jeg er over på skolen herovre, og skal til at samle en knægt op, formoder jeg, der er i hvert fald stærkt. Medmindre han er blevet hentet, uden at have forældrene har givet mig information om det. Ej, der er 5 minutter endnu. Jeg går ud fra, at vi holder her. Jeg vender tilbage, når jeg har afleveret ham. I believe in magic. Jeg er færdig med min 12-tur, så nu kører jeg over til Suldrup, fordi Überfyrsten har haft... Han har lagt en privat rejse ind, og jeg har ikke fået noget information, så når jeg ikke har fået noget information, så tænker Brian, skal jeg køre hjem? Nej, Brian! Nå, okay. Så lad være med at tænke den tanke, så tænker jeg, ringer til ham i stedet for. Ja, det var en god idé. Så jeg ringer til Überfyrsten for at høre, vam! What's up, dog? Hvad så, fisser? Jamen, du vil nok sulte, ikke? Ja. Så tænker jeg bare straks, en tur, det er ingen problem, det kan jeg godt klare. Så siger, der skal du over køre 2 vognløb. Det bryder jeg mig ikke om sådan noget. Det er ikke bare én vognløb, det er 2 vognløb. Jeg har kun én telefon, men jeg skal være derovre 13:20. Og det er cirka om 50 minutter, og det tager ingen tid om at køre derovre. Så det er ikke derfra, hvor jeg er. Så nu kører jeg derovre, og så finder jeg et eller andet sted. Måske så bliver det bare op på skolen, det ved jeg ikke. Så parkerer jeg deroppe et eller andet sted, venter på de børn der. Men jeg skal køre 2 vognløb på én gang. Det er jeg ikke meget for. Det synes jeg ikke, han kan være bekendt. Det er ikke okay. Det er ikke i orden. Det er ikke aftalt. Far er ikke stolt. Far er ikke glad. Og slet ikke med nye elever, jeg ikke aner, hvor bor han. Det kan godt være, de taler dansk. Det kan godt være, de ikke gør. Vi har jo engang med nogle romaner imellem. Og det er ikke i orden. Vi må tage det som en oplevelse, Brian. Det er også rigtigt. En dårlig oplevelse. Ah, det går nok. Vi tager det i stive arm. Altså, den sidste, jeg skal over have pigen på jul, men hun er den, der skal sidste af. Om hun er klar over det ved jeg ikke. Men det vil så sige, at jeg skal køre de andre hjem først. Og det tror jeg, det er fordi, at så når jeg læser den lille pigen af på jul, så er jeg tæt på min egen tur, skoletur. Så kan jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Han har lavet ballade, og jeg siger ikke, det trigger noget eller noget som helst, men det forstyrrer da min hverdag. Men det går nok. Det er jo sådan, det her fag her, det er skruet sammen. Det er jo, der kan ske noget ud af det blå-agtige opstå. Blah.
Og nogen klarer det bedre end andre, og det er jeg godt klar over. Jeg skal bare lige have lov til at fordøje tanken. Når jeg har fordøjet den, så er det heller ikke noget problem. Når jeg først er i gang, så sidder jeg for svedetur, fordi at jeg ikke aner, hvor dalen halvdelen af de børn, de bor henne. Og jeg har måske... jeg ved ikke, hvor mange børn der er, så om det er 3 eller 6 adresser. Det er stor forskel. Men det går nok. Vi skal nok klare den. Vi skal nok klare den. Vi skal nok klare den, siger jeg til dig. Det er bare en helvede, fuck. Der var noget med det lort, der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil sige til jer nu. Det er sjovt nok, jeg sidder og tænker tanker, mens jeg sidder og tænder mit kamera. Og det skal jeg huske at sige til jer. Og det skal jeg nok komme ind til, fordi så bare arbejder jeg bare den vej, den vej, den vej. Og så når jeg endelig åbner munden, så er det slet ikke det, der kommer ud. Og jeg får slet ikke kørt den plan, jeg har lagt. Man kan ikke lægge en plan inden for vlogging, det ved jeg godt. Men man prøver lige så. Man prøver i grove træk at planlægge. Man prøver i grove træk og tænke nogle tanker om, hvad man gerne vil sige til jer, ikke? Ikke på den her vlog. Heller ikke på den her kanal. Det der kommer ud, og det, der kommer ud, det er det, der er vej derinde. Altså, der var en anden tanke, og den fik jeg ikke engang bearbejdet. Den røg bare lige igennem. Det går lige igennem, det går noget. Det bliver det sgu nødt til, da. Det gør det. Ja, det er onsdag i dag. Ja, det er rigtigt, det er onsdag i dag. Og ham der står for de møder der, det ved jeg ikke, om jeg har fortalt jer. Han har skrevet til mig og sagt, det kan altså ikke blive i dag. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det til jer, eller om det er bare en tanke, jeg har gjort, eller om jeg har sagt det til jer, eller... Men, jeg sagde så til ham, det er lige mig. Min datter, hun skal alligevel ind til Skyggebørn. Gud ja, det er også rigtigt. Så han tager det stille og roligt, men han er derhjemme og syg, så har han jo svært at vide, hvad der står inde i kalenderen inde på kontoret. Det kan man godt give ham ret i. Det er okay. Det går nok. Så sagde han så, vi ses om nu. Så jeg skal spise alene igen i dag. Jeg skal være alene hjemme, indtil min datter, hun vil gerne hentes. Jeg går ud fra, at barnet skriver, når den gerne vil hentes. Og hvis den ikke vil hentes, eller det går jeg ud fra, at den vil. For den vil jo gerne hjemme. Det vil den. Formodeligt. Jeg skal lære at skrive ned. Jeg har ikke noget at skrive ned på. Det går nok. Og selvom jeg ikke har noget at skrive ned på, så er det også noget, der fratager ens koncentration, så man sidder der og flagrer rundt, og lige så kan man lige så godt køre ind i noget. Altså. Jeg forstår ikke dem, der kan sidde og sms og skrive og alt sådan noget under kørsel. Jeg forstår ikke, de kan. Altså, der er nogle af dem, der faktisk er mere gode til at holde den lige på vejen, og så er der dem, der hvor jeg bare sidder og tænker, du skal ikke... Nej, det burde du ikke gøre. Du burde vide bedre. Og endnu værre, det er så dem der viser børnene, hvordan de skal gøre det. Så de sidder om på bagsædet, mens mor hun sidder på forsædet, eller far sidder på forsædet med mobilen i hånden, og sidder og skriver og laver alt det her, men nu... Jeg sidder lige og snakker til min kamera, så du tiger bare stille. Men det er Überfyrsten. Formodentlig. Stop så, Überfyrst! En besked, sagde du. Du sagde en! Det er fucking 4, det der! Stop så! Nå, okay. Fair nok. han sender også billeder, åbenbart. Men nu har han sendt 4. Nu stopper han. Nu er slut. Gider ikke mere. Nu tabte jeg tråden. Hvad F var jeg ved at sige? 4 beskeder lige ved Überfyrst. 4 var nok til at hive mig ud af, hvad jeg var ved at sige. Og hvis jeg nu bare havde ladet den køre en ringtone igennem, så havde jeg nok måske hørt halvanden ringtone, i stedet for at høre alle 4 beskeder. Det er så rigs tegn mås, ikke? Det er min egen skyld. Igen. Er min egen skyld. Jeg har valgt at putte en lang ringtone på. Jo, det er så de gange, hvor jeg sidder et andet sted i huset, og ikke kan høre den. Så er det et eller andet sted rart nok, at den mulighed, den er der. Så sætter jeg faktisk stor pris på, at min ringtone er lang, så jeg kan høre den, når jeg skal høre den. Så tænker jeg, at vi parkerer lige her ved siden af IKF Motionscenter. IKAST. Hvorfor er IKAST helt hernede? Var der ikke også en lampe om et eller andet sted? Sådan der. Det er godt. Det bliver mahoni med tiden. Åh, hvad var det, jeg ville sige? Det er jeg ikke kommet i tanke om. Så kan det ikke være vigtigt. Nej. Så er de børn kørt 2 ture slået sammen i en. Der var så ikke ret mange børn på nogen af turene. Altså det er jo til at finde ud af. Jeg har en knallert dreng foran mig. Jeg tror faktisk, at jeg ovenikøbt en af mine egne skolebørn, som har fået knallert og kører nu skoven. Vi kører i skoven. Og jeg har snakket med min Überfyrst, og han foreslog mig faktisk en god ting, fordi det har jeg gået og tænkt på, at det kunne være godt at lige få vasket køretøjet. Det vil jeg gå over og gøre, for jeg har lige en halv time nu her, 40 minutter, der skal fordrives med et eller andet. Faktisk er det mere, jeg har mere. Jeg har næsten 50 minutter. Og det er positivt, fordi det giver mig mulighed for at vaske skidtet. Så spørgsmålet bare, om vaskehallen derovre, den er Thomas, eller om den er fuld af alverdens ting, altså der ikke skal være der. Og hvis den ikke er Thomas, så skulle... Den sagde til Überfyrsten, så hører du fra mig.
fløjt ud af munden på ham. Så hører du fra min advokat. Nå, nå, nå. Jamen, det er også den rigtige retning, vi går i der, kan jeg så godt mærke. Fortsæt bare. Så, nej, jeg er på vej over på virksomheden for at se, om jeg kan få noget... få bussen vasket. Yeah. Og ellers så skolebørn efterfølgende. Og så har jeg snakket med Svante også, sådan lige hurtigt over messageret. At hvis det ikke blev til noget sådan rigtig rigtigt, og jeg har været den eneste, hvis jeg var den eneste, der havde meldt mig til det her fredags bar tam tam halløj, om jeg så ikke bare skulle komme ned alligevel, og så lad os få noget ud af det der Brink og Brundal, som vi engang gik og syslede med, tror det hedder. Huslet med. Vi har i hvert fald lavet et eller andet i den stil, hvor vi synes begge to, at det kunne et eller andet, det kan et eller andet. Så vi skulle gøre noget mere ud af det, af en tanke, jeg gjorde. Og foreslå den til Svante, og Svante sagde, at det var faktisk en god idé. Så hvis der ikke kommer andre, som har glemt at melde til eller fra, tja, så kan vi lave det der Brink og Brundal, et eller andet, noget video, halløj. Og hvis ikke, tja, så kan vi lave det der Brink. Nå nej, det har jeg lige sagt. Jeg sidder lige i skoven og kører på en meget, meget smal vej, og der er nogle skarpe hjørner, så jeg vil bare gerne være sikker på, at jeg lige kigger rundt om hjørnet, før jeg kører ind i nogen rundt om hjørnet. Hvad? Nå, du har lige drikket en bajer. Det er fandme i orden. Skål, skiver. Ellers så røg han en bong. Der har også været nogle bongfæg. Vinduet står åben. Jeg vil vaske bus, så spørgsmålet om der er noget andet derovre. Det får vi se, når vi kommer over. Så kan vi hilse os lidt op over det. Hallen var Thomas, så jeg kan godt komme ind og parkere. Skal jeg så bare lige holde øje med det der, der her. Hvad det hedder? Skal bare holde øje med tiden. 14.05. Jeg siger, det tager et kvarter 20 minutter om at vaske sådan en her i hånden. Det er bare så fristende, det der. Det kan jeg lige så godt sige dig. Lige kør den henover. Men den får så ikke hele vejen rundt og ordentligt op og sådan noget. Men den får nogle steder, de steder, hvor man tænker... Må jeg beskidte? Det klarer den. Vi må nok hellere finde en kost og en spand og noget vand. Så får jeg lige jogget til det her, så vi kan få en ordentlig pæn bus udenpå. Det kan jeg se. Det er ikke spook. Det er ikke spook. Det kan jo godt være spook. Men det er ikke spook nok. Smuk nok. Sådan der, jeg er færdig med at vaske, og klokken er 14.48, så det vil sige, at jeg er faktisk bagefter. Nederen! Men jeg stiger ind i bussen, og så kører den ud for at lukke låst her. Og så er det over til skolen og hente skolebørnene. De skal jo som sagt hjem. Men det her, det passer mig fint et eller andet sted. Ikke det at være bagefter, det er ikke det, der passer mig fint. Men det, at man kan rende rundt heroppe og tulle for sig selv og passe den... Altså, gør det, som man gerne selv vil gøre det. Til den tid, man gerne selv vil gøre det til. Sådan, så der ikke er nogen, der kommer og jager en væk, fordi at det ikke lige passer dem. Åh, det kan simpelthen irritere mig. Jeg har så godt nok lige glemt den der ding-dong-klok. Så hvis Yberfyrsten skulle se det her, så beklager jeg godt nok mange gange. Det kan jo smutte, det skidt. Jeg skal bare lige lukke porten, og så skal vi have låst, og så jeg smutte igen. Imens jeg lige holdt herinde, var der en fyr fra firmaet, der hørte lidt under værkstedet, men også kører bus. Han var så flink at lige putte noget luft i min dæk, sådan, så det er rigtig lufttryk. Den føles mere levende, men det skulle gerne være det rigtige dæktryk. 3,7 bar foran, ja, og 5,2 bagpå. Det er altså vildt. Men så skulle den gerne ligge rigtigt på vejen, og jeg synes bare, den er helt vildt levende i forhold til, hvad jeg er vant til. Men sådan det jo. Der skal være det rigtige dæktryk i, så får det rigtig slid på, og så vi løber længere på dækkeren. Og så også, så vi løber længere i rulletilstand. Altså, vi kan jo spare rigtig mange brændstof. Vi kan spare rigtig meget brændstof her i firmaet, hvis alle kører med det rigtige dæktryk, og dækken er indstillet rigtigt, det vil sige så en sporing. Og så man så kørt og tænkt over, hvordan din kørsel er. Laver du besparelse i din kørsel, eller kører du gearne ud, eller forsøger du at køre økonomisk? Fordi vi har sådan set gået på det økonomisk kørselskursus på et tidspunkt, som gerne skulle forbedre os, og der var jeg faktisk en af de bedste på mit hold. Nej, ikke på mit hold. Ja, det ved jeg faktisk ikke, det fandt jeg aldrig ud af. Men jeg fandt ud af, hvilket der var vigtigst. Af dem, som jeg var med fra firmaet af, der var jeg den til at køre bedst på literen. Allerede fra starten. Men okay, jeg kørte jo så heller ikke, som han sagde. Altså, han sagde, nu kører du bare, som du normalt vil køre. Der sidder jeg så og tænker, normalt, som jeg vil køre, når jeg har kunder med, eller normalt, som jeg vil køre, hvis jeg kører i min egen privat, for der er ES problemet. Hold, der er forskel. Der er virkelig forskel. Eller jeg kører alene i bussen her, eller om jeg har kunder med. Der er også stor forskel på min kørsel. Og pointen her, det var bare, at jeg kørte længere på literen, end hvad bossen han gjorde, da han oven i købet fik hjælp. Der kørte jeg stadigvæk længere. Først så kørte du en omgang, hvor du selv kører, som du vil køre det. Og der var han jo så skudt sig selv i foden, fordi han kører altid med klampen i bunden og presser den og provokerer og alt sådan noget. Dårlig kørsel.
Og så bagefter, så skulle han så have hjælp til at køre, hvor man så får at vide, at du kan skifte springgear over, og du må gerne skifte gear allerede nu. Så er nogle forskellige ting og sager som den slags, får man at vide på sådan en besparelseskursus. Og det vil så sige så, at jeg gjorde det bare super godt i forvejen, men jeg gjorde det endnu bedre, da han ligesom fortalte mig, så kan du godt skifte gear, så kan du godt gøre sådan. Det var jeg lidt stolt af, dengang da jeg ligesom kom ind i klassen igen. Ja, man må gerne være lidt sej engang, man må klappe sig selv på skulderen og sige, det er godt gået det der gamle jas. Du gjorde det godt, gjorde du. Ja, det gjorde du nemlig, du er en god dreng, ja. Nå, undskyld, jeg sagde før, at vi ses efter skolebørn, børn, men jeg havde lige det her, jeg gerne lige vil ud med. Så er det skolebørn, og efter skolebørnene, så ses vi. Songs are glowing in the night. Everything is quiet except for all the voices in my head. Day on day, tonight I'm letting go. About to give it. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. To you, Jeg vil bare lige sige noget. Den er super flot, den sang der. Og den måde, den starter på, den er crazy. Jeg er på vej hjem. Jeg har lige sat de sidste skolebørn, eller sagt den sidste skolebørn af. Og så er det bare hjemover. Barnet er jo i Aalborg, så den skal jeg op og hente senere. Og det bliver ikke mere, fordi jeg kommer jo se hjem. Jeg mener, det er 20.35, 20.40 eller sådan noget andet, at jeg henter hende i aften op i Aalborg. Og så skal vi hjem, og så skal vi direkte i seng, når vi kommer hjem. Og det falder mig sjældent i søvn på. Så jeg vil helst gerne være færdig med den her vlog her, inden det er, at vi kommer dertil, jeg skal hente hende. Jeg vil gerne hjem og sidde og klippe og redigere og gøre noget. Men det tror jeg nu nok også, jeg skal nå. Det skal jeg nu nok. Det tror jeg. Det satser jeg på. Det er det, jeg har sigtet efter. Jeg har ikke hørt noget fra hende dog. Det er så lidt noget skidt. Men sådan er det jo. Så jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbas. Kan du holde den flyvende lige til i Montiel? Eller i morgen? Ej, Montelli. Når du engang føler for, at du ikke gider holde den flyvende længere, så sætter du den bare ned, og samler den op, når du er klar igen. Altid, når du er fresh, så kører du. Okay. Fedt dag. Tak for nu. Moin. Eller, vi er... Ja, du ved. Ikke? Fake. Det kan jeg ikke.